Rejsedagbog fra Kina 2010. Første afsnit i rejsedagbogen omhandler Expo 2010 i Shanghai. Den første pavillon, vi besøgte, var den danske, som hjalp os med adgang til alle de andre. Billedhistorien bygger på denne rejsedagbog. I pavillonen blev vi modtaget foran den lille havfrue, som man kan se i baggrunden. Hun sad meget smukt på sin sten i det turkisblå vand, og som man kan se, var der fuld opmærksomhed på hende hele vejen rundt. Vandet spejlede sig i bygningens hvide flader og tegnede et fantastisk levende, grønligt hus indvendigt og meget hvidt udvendigt. Bycyklen, den hvide bycykel, var et meget dominerende element på den danske pavillon. Som I kan se her, der holdt det i lange baner. Desværre var der en del tekniske problemer med dem. Særligt også fordi, at der var nogle stejle stigninger i bygningen, hvor de skulle cykle. Men det var meget populært, og som man kan se her, så var der en stor kø for at få lov til at prøve cyklerne. Der stod konstant 2 cykelmekanikere og reparerede bremser. Det element, der adskilte cykelstien fra fodgængerne, var en utrolig flot gennemgående bænk, som snodede og bugtede sig på alle leder og kanter og blev brugt flittigt. Bygningen var som et møbiusbånd, der snodede sig op til en øverste platform og ned igen. Og det gav nogle skrappe cykelture. Her kan man se cyklerne på taget af pavillonen. Vandet, der var hentet fra Københavns Havn, var et meget fint element i hele bygningen, og et meget centralt element. Og på taget var der mulighed for at få en svalende dukkert i dette fantastiske springvand. Om aftenen fremstod pavillonen i et helt anderledes lys, hvor det indvendige lyste det udvendige op i nogle meget flotte farver. Og den lille havfrue nærmest stod i silhuet til bygningens indre varme farver.